inden videoen starter, og vi skal spise alt det slik her, vi får på bordet lige om lidt, så er det, at jeg lige vil minde om, at jeg har lanceret den her taske her, og vi laver en giveaway på tasken her, plus en masse slik i den video her, så I kan vinde en antisemtask fyldt med slik, hvis I bare skriver ned i kommentarfeltet, hvad jeres yndlingsslik er, I liker videoen, og I subscriber, og trykker på klokken, så er I med i konkurrencen om at vinde sådan en taske her fyldt med slik. Hvad så sammen, og velkommen til endnu en legit snack-anmeldelse. Mimi Kiwi. Vi er jeres to anmeldere i dag. Det er Snacksack. Snacksack. Og Snackstyle. Og vi har købt alt for meget slik. Rigtig meget svensk slik. Vi er i Sverige lige nu. Gå så hurtigt bil! Forlåt for språket, men den her jævel kan ikke køre bil! Nå, men en helvedes masse slik, og til vores svenske seere, som måske er derude det. En helvede så meget slik. God dis. Så hvis vi lige kan hælde det hele ud på bordet engang. Se på knubbers! Nøbber! Okay, der er mange ting her. Vi har rigtig meget chokolade, fordi det er jo home country of Madabu. Jeg har lige været nede og hentet alt det her slik hernede i supermarkedet. Og der kan jeg lige se en gang, hvordan det gik. Vi er nede i supermarkedet nu, fordi at, vi skal hente noget, finde noget slik og sådan noget der. Jeg ved ikke, altså tæller chips som slik. Vi finder også fra sour cream chips, det er måske sådan, jeg ved ikke, skal finde alt muligt. Der er en hel masse snacks herovre. Det er fufu bugles, den her. Ja, det her. Chili og sour cream. De lyder syge, dem jeg lige prøver. Men det er de der Kims nogen der. Det smager rigtig dem. Der er Kina snacks. Jeg ved ikke lige, hvad de har med Kina at gøre, men... Det er så plop. Jeg tror plop, det er også ret svensk. Billar. De her, de ser syge ud. Jeg tror faktisk, jeg fik dem i sådan noget blandt selv slik. Jättekul. Jeg lige homeste til dagen, og så trækker jeg lige noget. Fest i syde her. Men lad os komme i gang med videoen. Hvad er det første slik? Det er... Choco cheese. Okay, det lyder faktisk ulækkert. Eww! Hvad er viben her? Det er bare chokolade og knaser. Næste slik! Wow, du troede lige. Så har vi smash. Det er smash. Jamen Det ser godt nok mærkeligt ud. Ja. Der er bare nogle ting, man ikke skal blande chokolade sammen med. Det er de der, hvad hedder det? Du ved, det der, den kedelige chip, der altid bliver liggende til en fest. Er det buglen, den der? Ja. Ligesom, den er lavet til dip, men der er aldrig nogen, der køber dip til den. Altså, det er den bare med chokolade. Altså, det har en anden, det har faktisk en anden ting. Jamen, det er godt med chokolade. Der er mere chokoladesmag i den, end der er i den anden. Den smager mere chokolade, den her. Den er bedre end den her. Så har vi en morbu, og det er med pigalle. Og det er... Jeg ved ikke, hvad jeg er. Det er bare sådan en normal chokolade, bare til at til. Så det med Marabu med pigal. Sådan noget blød luft i nougat derinde. Ja. Det er chokolademus derinde, er det ikke? Det smager ligesom sådan, at du putter en rose i flydende kvælstof, hver gang man spiser den. Sådan. Næste ja. Stykke slik. Grundhånden. Så har vi plop. Også meget populært svensk slik. Jeg tror, det er det ikke ligesom det der kiks der? Plop! Jamen, jamen. Kunne jeg faktisk, jeg får meget chokolade meget hurtigt nu. Nu smager det hele bare chokolade. Med sådan noget creme inde i, sådan noget toffee-creme. Det var godt det nu. Det er nemlig mælkechokolade med toffee fyldt. Plop mig bare i synet. Der skal ikke mange af dem til, før de bliver ulækre. Altså allerede det chokolade, vi får nu, der fylder. Jeg hader, altså jeg kan godt lide chokolade, men sådan, man kan også få for meget af det. Så er det godt, at vi har købt ekstremt meget slik. Net slik! Det er gelé halloun. Okay. Det ligner som om, vi har derhjemme. Gelé halloun. Det er jo næsten, det ligner jo næsten sådan en tyrkisk slik, det her. Det kan have faktisk noget. Det smager faktisk meget godt. Der er rigtig meget sukker i. Ja, den er god. Den skal vi ikke have igen. Jeg fik en marabu med smag af skot. Øj, bro. Jo, du har fået italieneren. Jeg har fået med bubli chokolade. Det er de siger folk. Det ligner sådan noget med chokolademus i dem her. Hvad er det? Det kan lige se alt, vi har her. Vi har dobbelt nougat, vi har koko, og så har vi skotte, og så har vi bubli. Bubli. Hvad er det først? Hvad er det mistet? Er det bublien? Ja, det er ikke. Okay, lad os... Det ligner Coco Pops, der er smeltet sammen. Hvad foregår der her? Dyrk den cross-section der. Prøv at se. Hvad foregår der her? Jeg får altså... Hvis der er nogen, der har trykket forbi derude, så kan jeg ikke... Trykket forbi? Trykket forbi. Det er skræmt for mange huller. Ja, det er sådan en hver. Der får man en til deling. Og det med Coco, er der sådan noget crisp noget? Er det med Coco? Ja, det er med kokos. Men ja, det er lidt ligesom sådan en bounty bar. Det smager faktisk af bounty. Det smager rigtig meget bounty. Men det er fake, fordi det er ikke vildt. Men det smager
Bedre end min bounty, vil jeg sige. Så har vi en skotte. Jeg skider på alt. Jeg håber ikke, det der det er rosiner. Altså, så brækker jeg mig. Udover det hele. Nå, det er også sådan en double trouble en her. Nu kommer lige to i en sovepose. Den er mørk. Altså mørk chokolade. Det synes jeg godt nok, det er lidt ulækkert. Det er en proteinbar. Det er sådan en chokolademus. Du kan ikke bare sige alting i chokolademus. Jeg tror fandme, det er rosiner der i. Føj. Væk med den. Det er det med nougat. Nu er der så meget chokolade. Okay, prøv lige at vise den. Den er bare dense. Hold da op. Åh, den er så... Det er kun den... nougat. Den er lidt sådan en flydende i det bakken. Det er ren nougat, det der. Fuck, det er ulækkert. Det er jo ligesom bare at spise den, bare smør det her. Nu er det vist nok, hva? Lidt slik. Gubi. Så har vi tutti frutti her. Det er det, man normalt slik. Det er for det, der er faser der. Tutti frutti med passion smag. Okay, 100. De er meget bløde. Det er sådan, de klister. Det er sådan, der kommer til at sidde i tænderne. Ja, hej. Og det er vegansk. Nej. Så er der ikke noget oksekød i. Det ville også være ondeligt, hvis der var oksekød i dem. Han er ikke mere mere svinegelatin. Næste slik. Næste slik. Lad mig nu gribe en. Okay, her har vi Rikki. Jeg tror bare, det er mælkechokolade, det her. Tror du det? Ja. Rikki. Ved du hvad? Der er Rikki, og så er der... Jo, jackpot, Rikki. Jeg smager på lortet. Bare helt med mælkechokolade. Det her, det er fandme ægte. En knubberspar. Det skal jeg bare bede om. Put knæk der. Jeg værdsætter den normale knubbers mere. Der er meget chokolade. Mhm. Jeg mærker knubber, så er det sådan en waffle. Men jeg kan stadig rigtig smage meget andet end altså nougat lige nu. Jeg har smagt nougat de sidste fem ting, jeg har smagt. Nå, vil du være, vi skal have en drikkelse? Ej! Der har vi den. Singo jordgub sukkerfri. Jo, Singo jordgub sukkerfri. Virkelig det vildeste drink. Jamen, det er en læsk. Når man er til majors, man er også en kæmpe læsk. Ja, præcis. Oh. Er der en god dunst? Oj, den har godt nok en. Hvis du kan bøje sætter den lidt frem her, skal du se. Den er lidt tynd i kanten, det betyder, at det er en ny vin. Det er en ung vin. Jamen, ikke får lov til at gære så lang tid. Nej. Ja, vin gærer ikke. Men det gør Sigurd Jorkup. Han har bare aldrig rørt et stykke jordbær, den her. Der er 2,8% æble, 1% citron og 0,2% jordkup. Det er mere æble til end det er jordgub. Hvor kender de det jordgub så? Der er mere æble til. Du kan smage barken, du kan smage de franske... De bjerge, franske bjerge. De franske bjerge, du kan smage den franske sommer. Så jeg skal lave vinsmagning i dag. Ja, så klart. 5.000 likes på den video her, vi laver en vinsmagning. Ved du, hvad der er specielt ved den her single jordgub her? Hvis jeg lige præcis den her overgang er sukkerfri. Det var Mr. Miyagi, som er ham, der står nede på jordgubplantationen. I de franske bjerge. Han blev i den her sommeren af 21, der blev han skilt med sin kone, på grund af, at han havde en mistress. En mistress? Han havde en mistress. Han var utro, uforskammet. Og det betød, at bærene de fik ikke så meget kærlighed, som de normalt gjorde. Det giver den her meget speciel single-smag i jordgub. En jordgub, du aldrig nogensinde har smagt før. Men ellers så, ud over det, single jordgubben, smager det godt? Nej. Nej, skal ikke smage igen. Du kan drikke mere af det. Nej. Så har vi Tesla-slik. Vi har elbiler. Hvorfor kan vi ikke have elbiler? Det der er nok en eller anden forskel. Klitlandende smag. Hvad betyder det? Stærk eller sur? Jeg tror, det er sådan noget sur slik, ikke? Jeg tror, det er. De er fuldledet med sur, står der. Som I kan se her. En Porsche Panamera her. Hvad har du fået? Og det her, det er den nye Audi e-tron. Ja, yes. Hvad for noget? Det er bare ikke længere marshmallow. Jamen, det smager en bil, for nogen er dyppet i, du ved, sådan batterisyre. Ja. Ej, fordi det var sådan fint til at starte med, og så lige pludselig, så må den bare... Prøv lige at tage en del af den, prøv lige... Det smager bare ingenting. De er lige sådan sure til at starte. Ja. De er sure til at starte, men smager ikke noget. Mhm. Næste. Så er der fandme snacks. Vi har cheese crunchers med hot flæ. Jeg har det virkelig dårligt nu. Ja. De lugter sygt, dem her. Kommer ikke ud. De smager sygt, dem her. Er de gode? Ja. Jeg er bange for, at jeg ikke kan smage dem. Jo! Altså, de er ikke så gode, de her OMW. De er ikke så gode til at navngive deres chips. Altså, okay. Hvad skal vi kalde vores crunchy ting, som smager ost? Skal vi ikke kalde dem ostecrunchers? Det virker. Ja, vi kender dem her. De smager faktisk vildt. Elnød. Så har vi Kina snacks. Jeg ved ikke, om det er appropriate eller noget som helst. Men det er sådan en Kina lort, eller hvad?
Det ligner bare sådan en masse. Det ligner sådan op på mit loft derhjemme, hvor jeg har dyr. Kinesnacks. Okay, så vi ved du, hvad du skal gøre med kinesnacks? Du skal huske at brøde den over. Og så kan du få det sådan en... Så er noget, der fortæller min fremtid ind i den. Og jeg tror, de har glemt den her. Måske har det den her. Der er ikke nogen af dem her. Jeg tror, de har glemt den. Er det chokolade med eller ris? Det smager faktisk sådan en chokolade. Det er ligesom de der riskiks fra Rema med chokoladen på. Ja, ja, totalt. Nå, det var også der, fordi det hedder kinesnacks. For det ris? Så det er svenskerne, der tænker, ris? Ja, Kina. Lad os putte sådan en hat på logoet. Gode kinesnacks. Faktisk, de er fine. Jeg har godt snakket for dem. Nå, har du noget mere? Snacks! Og mere chokolade. Det er den, jeg ikke forstår. Fordi hvor fanden er der romkugle på? Det gør ingen mening, det der. En plop med romkuglesmag. Jeg har fået meget chokolade. Ja, og der er bare mere på vej. Jeg har kun chokolade. Det er fordi, de har alt det samme. Det er kun sådan chokolade, der sådan er anderledes her. Men så alligevel, hvad med ens det hele? Har de bare lovet at putte noget andet på pakken, og så sagt, det smager for anderledes? Fordi det er en kokos, så har de smidt en kokos romkugle på. Mm. Smager fint. Ja, men igen, vi har fået for meget chokolade, så ja. Det smager sådan lidt af det hele altså. Jo! Der har vi bugelsene. Der har vi det. Og det med chili og sour cream. Og det var virkelig en god kombi, den her. De smager sådan lidt mere sådan for tyrestegt, end de gør i Danmark, synes jeg. Jeg tror, det bruger den smagen. Ja, næste snack. Næste snack. Har vi flere tilbage snart? Så har vi S-mærke original. Det er sådan noget... Jeg tror faktisk, jeg fik det her i det der blandt selvstik, vi fik inde på stadion. Hvad hedder de? Det er... Super, så super surt hedder de. Super surt. Det er bare sure, mand. Ja, det er surt. Der er fart på. Hvad er det, skal I bruge for noget festis? Åh, jeg er faktisk rimelig tørstig. Skal til at møde New York-klubben. Har vi en sidste her. Er en festis med guabanana og pineapple. Nu skyder jeg bare lige sådan blindt ud i togen. Og smager Mountain Dew. Festisen. Det er lidt sådan en omgang trylledrik til en forfest, det her. Det er Skalborg. Ja. Løb lidt sådan, du ved. Det er for tyndet. Det er det der. Og så smager det bare ingenting. Er den flad? Den skal ikke være brus i. Det smager af sådan en saftvand. En festis. Der er ikke sagt, det er bare sådan noget frugtdrik. Jamen kan det være, at det er sådan, altså, måske er det bare en mand, der har drukket for meget Skalborgs festis. Jeg kan fortælle så meget, at der er 4,5% æble og 0,5% ananas i en pineapple-drik. Ja. Hvorfor de putter æble i alting der? Det er samme med... Ej, den er virkelig rigtig. Den smager bare sådan en flad soda. Cinco jordgubben. Præcis, Cinco jordgubben, den skal vi godt nok have en palme i. Ja, virkelig. Okay. Det er virkelig en god afslutning. Puh, den er virkelig fed. Åh, altså sådan en rigtig god festis. Nå, hvis vi lige skal rate en gang, hvad siger vi, det dårligste slik, der var? Det dårligste slik, der var? Der var helt klart, at vi er ude i en skotte. Eller med... Vi er ude i en chokoladebar med rosiner og mysteriemix i. Ja, og sådan den der nougat, der var sådan... Var fandme... Nougat var bare nougat. Det var bare nougat, så den der, det var ikke sådan, det var sådan, hvad vi kunne forvente. Men den der, der var fandme ulækker. Den var ikke god. Og de der rute eller de der elbiler, der er de fandme også kedelige. Elbilerne? Jamen jeg tror, hvis du er til elbilen, hvis du er til de sure... Nu... Ja, de er kun sure i starten, ellers er det sådan rent skum. Jamen det er også det. Men under det, så smager de bare en biler. Nå, men den dårligste er den der skotte der. Ja. Det bedste. Sursæk, den næsten... Det er altså godt. Den der S-mærke der, det var en rigtig fucking sur. Altså det her, hvis du virkelig godt kan lide sådan, det er sådan en, ja, så boys, skal I lige have en super surt. Men så de her, de giver mig Cheetos vibes. Men det er sgu da lidt, det er jo Cheetos Flaming Hot. Det hedder endda... Sådan en svensk fake en. Ja, de kan noget dem her. Men hold kæft, de lugter bare mine fingre. Efter sådan en lang gaming i nat, der er bare ost. Men jeg siger sådan en posen der er inde på Trixen. Ja. Og så skal du betale erstatning for et nyt keyboard. Shella Holund. Det var altså også god. Det er sådan en normal slik, men der var for meget chokolade, tror jeg. Ja, men det var sådan, det slikket her i Sverige, det er meget det samme som i Danmark. I hvert fald dernede, hvor vi var. Men fedt, vi tog herover for at spise slik, så. Nu skal bare hjem. Husk at like og subscribe og kommentere slik. Hvad sagde du der? 7.000 likes, og der kommer en video på amerikansk slik. Men hvad er det, vi har sagt? Vi har sagt 5.000 likes på den tid. For vinsmagen. For vinsmagen, okay. Og hvis vi rammer 7.000 likes, så laver vi endnu en slik video. Og så bestemmer I, hvilket land det skal være for. Er I klar? Ja. Jeg tænker lige, skal vi ikke, nu er vi her i Sverige. Jeg lige rette på numsen. Nu er vi her i Sverige, skal vi ikke vaske en jordgubb? Skal vi vaske en jordgubb? Kom lige med en gråde. Skal vi ikke gøre det i vasken? Nej, det kan vi også godt. Kom. Nå, nu står vi der i Sverige, der. Og I ser på, der er vaskerpanja, eh? Vasker jordgubb, singo, strøm, jordgubb, sukker vi. Ja, der er tjafatsa, Sunderholm. Ja. Det
det var alt for den video her. Tak fordi I så med, og husk nu at tjekke antisimp ud, tjekstad.dk, og husk nu at smide et like på videoen, fordi så skal vi lave vinsmagning, og vi skal lave endnu en slikvideo. Og husk at deltage i giveawayen også, ved at skrive dit yndlingsslik nedenunder. Og husk at like og subscribe, og så tryk på klokken også. Snakkes. Snakkes. Snakkes.